Hej med dig, jeg hedder Mikkel Jussin Kjeldstrup, og det er mig, du skal have til dataanalyse. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde dig og resten af holdet, men inden vi lige sådan kommer dertil, så skal du lige vide lidt om faget. Faget hedder dataanalyse, men det burde måske hedde webanalyse, fordi det vi koncentrerer os om, det er, hvordan du analyserer hjemmesider og data, der omgiver hjemmesider, eller handler omkring hjemmesider. Det siger jeg egentlig mest, bare sådan, du ved, hvad du går ind til. Hvis du nu har en forestilling om, at du gerne vil arbejde med statistiske modeller, så bliver det her ikke faget for dig. Derimod så kommer du til at arbejde rigtig meget med Googles værktøjer, GA4 og Tag Manager, samt en masse andre forskellige værktøjer. Og det skulle gerne klæde dig på til, hvis du vil arbejde med online markedsføring, at du vil kunne få en tilgang og en forståelse for, hvad du kan finde af data i dit arbejde med online markedsføring. Jeg glæder mig til at se dig. Vi ses.